Torben er flyttet til Jægerspris med sit firma, der hedder RC Byggeforum, og han lever af at yde service, og han lever faktisk rigtig godt. Torben, du har flyttet dit firma fra Skyby til Jægerspris og ligger lige ud til landevejen. Hvorfor? Jamen, fordi vi skulle have noget mere plads. Altså... Det er jo luksus i dag, hvor det er, at der er aktiviteter med, inden for byggebranchen. Jamen, det er rigtigt. Altså... Men altså, vi har behov for at ekspandere, som man siger, ikke? Og skulle bruge noget mere plads, og i stedet, hvor vi nok også kan blive i længere tid. Men firmaet, det har været mest bygget op på, at folk har ringet efter nogle materialer, og så har I bragt dem ud. Præcis. Altså, og nu er det sådan mere baseret på, at folk også skal kunne komme og hente varerne, ikke? Altså, så vi ikke skal ligge og bringe altid. Hvis nu det er, at man er lidt på herrens mark, men godt vil gå og lave noget selv, hvor meget hjælp kan man så få hos jer? Jamen altså, vi kan råde og vejlede kunderne, altså, men vi skruer ikke nogen plader op for dem, altså det må de selv klare, eller også så ja, kan vi jo hjælpe med at skaffe nogle forbindelser til nogen, der kan. Og så har du gået og lyttet til de forskellige håndværkere, når de har snakket om, eller fortalt, hvad de skal bruge materialerne til? Men sådan ligger landet jo ikke, fordi altså, håndværkerne, det er jo gerne dem, der ringer til trælæsten og spørger dem til råd, når tingene skal sættes op, ikke? Så det er sådan lidt modsat, ja. Hvad, hvis nu det er, man vil have en pæn facade, så er der noget, der hedder Alfix. Hvad er det for noget? Jamen, det er en fabrik, der ligger over i Kolding, som sælger fliseklæber og sådan noget, og facadepus blandt andet. Det er rigtig godt. Hvordan kom man? Jamen, man ringer selvfølgelig til os, og så enten kan man komme og hente det, og så kommer vi med varerne, og så det er sådan noget, der er klar til brug, der bare skal vand i og røres rundt, og så op med væggen, eller op på væggen med det. Er det så med en spartel, eller er det med en pensel? Nej, det er så med en spartel, ja. Altså, og så lige puspart lige til at glide efter med, ja. Derudover så har I jo ufattelig mange andre leverandører. Hvor mange forskellige har I egentlig? Jamen, det har jeg ikke talt på, altså, men vi har rigtig mange. Hvad forventer I af at ligge her i jeres pris? Jamen, altså, jeg forventer, at der vil komme nogle folk på adressen her, altså, så vi kan få nogle flere kunder.